Hallo. De ringer fra Microsoft. Altså, det er mange gange, og det er i perioder. De ringer fra Microsoft. Hallo. Der er noget i gang med min computer. De ringer fra Microsoft. De vil have mig til at give dem adgang til min computer, så de kan gå ind i min netbank og hæve penge. Jeg spiller deres tid. Hallo. Jeg lader selvfølgelig være med at tænde computeren. Yes. Så siger jeg nu, jeg tænder computeren. Just a moment. Yes. Så lægger jeg telefonen fra mig og laver noget andet. Jeg kunne simpelthen finde på at tage min avis og sætte mig og læse og gætte Sudoku. Og så tager jeg telefonen og siger, at nu er computeren varm. Sudoku. De starter med at sige, om jeg kan finde kontrolknappen. Sudoku. Sådan en er der vist ikke på min computer. I don't think there's such a thing on my computer. Så siger jeg, der sker ikke noget. Så starter vi forfra. Nogle gange når jeg at slide 3 op. Når så vi absolut ikke kan komme længere, yes, så det er lidt forskelligt. Så kan jeg for eksempel finde på at sige nej. Nu skal du høre noget sjovt. Jeg har hele tiden vidst, at du er en kriminel, der prøver at få adgang til min computer, og jeg har med vilje spildt din tid. Jeg synes, sådan af rent moralske grunde, så er det rimeligt at genere dem mest muligt. Og først og fremmest, så er det at holde dem beskæftiget. Og jeg ved, det er jo en dråbe i havet, men jeg kan yde mit lille bidrag. Min personlige rekord i øjeblikket er 1 time og 16 minutter. Den fik jeg i lørdags.